Jeg hedder Michael. Jeg er 23 år gammel, kommer fra Silkeborg. Jeg kan fortælle kort om, hvorfor jeg er kristen i dag, hvorfor jeg har valgt at give mit liv til Jesus. Jeg er opvokset i en ikke-kristen familie, det vil sige, hverken min mor og far og mine søskende, de tror på Gud. Jeg er den eneste i min familie, som tror på Gud. Som tror på, at der er en Gud, som elsker os. Det startede for 3 år siden, hvor jeg begyndte på en gymnasial uddannelse, hvor jeg gennem den her uddannelse mødte en pige, som jeg gik i klasse med, og blev rigtig gode venner med hende. Og jeg fandt ud af, at hun var kristen, og igennem det her venskab her, der bliver jeg så introduceret til kristendommen. Og jeg stiller en masse spørgsmål og finder ud af, at kristendommen ikke bare handler om, at man skal gå i kirke, og man skal have nogle forskellige ritualer, og så er man kristen. Jeg fandt ud af, at det handler om, det som Bibelen, det som kristendommen, det som hele essensen i kristendommen er. Det handler om Jesus. Det handler om, hvad Jesus Kristus han har gjort for menneskene. Hvad Jesus Kristus han gjorde, da han kom her til verden. Hvorfor han døde på et kors, og hvorfor han skulle det. Det er de ting, jeg fandt ud af. Så jeg vil gerne fortælle, at igennem min bibellæsning, jeg købte min bibel igennem den tid, jeg var på den gymnasiale uddannelse, og igennem den tid, jeg lærte den her pige at kende, der blev jeg konfronteret med kristendommen, og blev konfronteret med hvad meningen med livet er. Og så besluttede jeg simpelthen at købe en bibel, og begyndte at sætte mig ned og læse, og simpelthen bare finde ud af, hvad det var, den sagde, og hvad det var, den havde af forklaring omkring livet, hvad meningen med livet er. Og der erfarede jeg gennem den bibellæsning og den bøn, gennem den bøn, jeg har, og gennem de prædikener, jeg hører i kirkerne, de kirker, jeg kom i, der erfarede jeg, at Gud han førte mig ind i en bevidst tro, i en overbevisning om, at Bibelen, Guds ord, det taler sandt. At Gud virkelig har skabt os alle sammen, skabt mig, som jeg er, og skabt dig, som du er, og skabt min familie, som den er, og skabt alle mennesker og alt omkring os, som det er. Og den virkelighed blev jeg ført ind i, den virkelighed førte Gud mig ind i hans ord i Bibelen. Og det jeg prøver at sige kort, det er, at jeg tror på og holder fast ved, og er sikker på, fordi at Gud, han taler sandt. Jeg tror på, at Gud taler sandt. Og derved holder jeg fast ved, at Gud har skabt os, fordi vi skal have fællesskab med ham, fordi vi er skabt til at have et fællesskab og et liv med ham. Det jeg prøver at sige, det er, at livet med Jesus, det giver mening. Livet uden Jesus, det giver ikke mening. For det var det, jeg havde. Det var de tanker, jeg havde før jeg kom til at tro på Jesus. Og det er den tanke, jeg tror, alle render rundt med. Alle, som ikke tror, nu er det ikke for at få mig til at være mere from og mere hellig end andre, for det er jeg ikke. Jeg prøver bare at sige, at de tanker, jeg havde, og som jeg tror rigtig mange render rundt med, det er, at de tror, at livet er tilfældigt, og at man bare skal leve livet så godt man nu kan, så længe man har det. Så længe det nu bare i det her korte, tilfældige, ligegyldige liv. Det var i hvert fald de tanker, jeg havde. Og det var også nogle tanker, jeg havde i mig, at jeg søgte efter noget i mit hjerte. I mit hjerte, der søgte jeg efter noget. Der søgte jeg efter mening, og jeg søgte efter en glæde og en lykke. Men jeg fandt den aldrig. Der er ikke noget her på jorden, som kunne give mig. Der var ikke noget her. I det miljø, jeg kom i, igennem druk, alkohol og stoffer og has, og gennem alt, hvad der var i det miljø, som jeg var i. Der var ikke noget som helst, som kunne give mig de svar, og give mig den sande lykke og glæde, som jeg ledte efter. Indtil jeg for 1 år siden, 1,5 år siden, fandt Jesus igennem Bibelen, og har erfaret igennem min bibellæsning, at Jesus Kristus han ikke bare er et navn, der står i en bog, men han er virkelig, og han lever. Og han har givet mig den glæde. Der er ikke noget andet i hele verden, der kan give mig den glæde, som jeg har i mit liv i dag. Det tomrum, det mørke rum, jeg rendte rundt i, det har Jesus udfyldt, og det er kun Jesus Kristus, der kan udfylde det. For alt, jeg har forsøgt alt, hvad jeg kunne, før jeg kom til at tro på Jesus. Jeg har forsøgt alt, hvad jeg kunne, at finde glæde og finde mening med livet, men jeg fandt den aldrig. Men det har jeg fundet nu, og Jesus Kristus, han har givet mig den. Og jeg ønsker og beder til, at alle andre også må finde den glæde og den lykke, for den er virkelig hos Jesus. Livet med Jesus, det har konsekvenser
for nogle ting. Man kan miste kammerater. Man bliver set ned på, man bliver drillet og sådan nogle ting. Men det tager jeg med, og jeg holder fast i, at Bibelen taler sandt, og jeg holder fast i at tro på, at Bibelen taler sandt om hvem vi er, hvem vi mennesker er, hvorfor vi er skabt, og hvorfor alting er som det er. Så er bare en ting at sige, at jeg tror på, og jeg holder fast ved, og er overbevist om, at det virkelig er sandt, at Gud han sendte Jesus Kristus for 2000 år siden på den her jord, for at vi kunne blive frelst for vores synder, for at vi kunne få fred med Gud. Og jeg ønsker inderligt, at du også skal se Jesus, som han er. Erfare hans kærlighed, og erfare, at han virkelig leder efter dig derude. At han virkelig leder lige præcis efter dig, og elsker dig. Han elsker os alle sammen, og ønsker, at vi skal få fællesskab med ham, med hinanden. Den glæde, jeg har i mit liv, det er det bedste, der er sket i mit liv. At Jesus er kommet ind i mit liv, det er det største, og det er det vildeste, der er sket i mit liv. Og der er ikke noget andet, der kan give mig det. Jeg ved ikke, om jeg har sagt nok, om jeg har sagt det klart nok, hvorfor det er, jeg er kristen. Men jeg er kristen, fordi at livet med Jesus, det giver mening, og jeg tror ikke på, at livet er tilfældigt, og at alting bare er ligegyldigt. Jeg tror, at vi er skabt med et formål. Jeg tror, vi er skabt af noget større end bare en tilfældighed. Vi er skabt af noget personligt. Vi er skabt af en intelligens. Altså, at Gud, som er så intelligent, at vi slet ikke fatter det. Altså hans kærlighed. Vi fatter ikke hans kærlighed endda. Ikke engang hans kærlighed forstår vi. At han sendte Jesus Kristus. At han lod Jesus Kristus dø, for at vi kunne få fred. For at vi kunne få del i det evige liv. Altså, ikke engang det forstår vi. Ikke engang jeg forstår det. Guds kærlighed er umådelig stor, og jeg ønsker også bare, at du skal opleve Guds kærlighed, og opleve og erfare, at han virkelig er ude efter dig, og elsker dig, og ønsker at få en levende relation til dig også. Så det vil sige, det er livet med Jesus, det er fantastisk, men det er også hårdt, men det er det værd.